Jeg skal fortælle lidt om parametrekurver. Jeg kommer til at snakke lidt om stedvektor og hastighedsvektor mest. Men først så starter man at tegne parameterkurve, og den parameterkurve, jeg har valgt at tegne, det er den her. En parameterkurve, det er egentlig bare en banekurve, hvor en partikel bevæger sig på. Det vil sige, at partiklen bevæger sig sådan her. Den her banekurve. Hvis man siger, at partiklen bevæger sig, så til et tidspunkt t vil den stoppe. Så partiklen bevæger sig, bare der går noget tid. Partiklen stopper. Her er der et punkt. Vi siger, der er et punkt her. Det punkt kalder vi p og t. Til det her punkt, så er der en stedvektor. Stedvektoren, den går fra 0,0, som vi kalder O, og op til punktet P. Og den her stedvektor, en stedvektor, det beskriver, hvordan en partikel bevæger sig i en plan, det vil sige 2D. Og den måde, vi skriver betegner stedvektoren på, det er OP, vektor OP af T. Eller vektor R af T. Se om du kan se det. Yep. Nå. Så er der hastighedsvektoren. Hastighedsvektoren, den beskriver hastigheden, en partikel bevæger sig med til tidspunktet t. Det vil sige, til et bestemt tidspunkt, hvor der er gået en tid t, der bestemmer hastighedsvektoren hastigheden, partiklen bevæger sig med i det punkt. Det punkt, vi har her, det er p og t. Ud fra den her vil man kunne tegne en hastighedsvektor, som ser sådan her ud. Den betegner vi så vektor v og t. Nu vil jeg lave et bevis for hastighedsvektoren. Det laver vi herovre. Og inden vi laver bevis, så skal vi lige huske, at det vi prøver at finde ud af, eller det vi prøver at påvise, det er, at vektor R mærke af t er lig med vektor v af t. Det vil sige, at stedvektoren differentieret er lig med hastighedsvektoren. Derover så bruger vi sætning 3.1, som siger, at vektor R at t er lig med x af t og y af t. Den kan du skrives på den her form i stedet for. Ligeledes kan vektor r mærke af t skrives på samme form. I definitionen for hastighedsvektoren, der står der følgende. Der står delta vektor r over h. Og der står, at det er lig med vektor r af t plus h minus vektor r t. Alt sammen over h. Det vi gør nu, det er, at vi sætter h uden for en parentes, og inde i parentesen skal vi så omskrive vektor r til det der, så det kommer på den der form inde i parentesen, i stedet for den der form. Så først så trækker vi h ud, så det bliver 1 over h er lige med x af t plus h minus x af t, y af t plus h minus y af t. Det vi så gør nu,
det skal vi lige være gangtegn. Det vi gør nu, det er, at vi ganger 1 over h ind i parentesen igen. Så det bliver x af t plus h minus x af t over h og y af t plus h minus y af t. Nu genkender vi. Nu genkender vi fra differentialregningen, at der er tale om de to differentialkoefficienter for x og y, når h er gående mod 0. Det vil sige, at det her går mod differentialkoefficienten for x, som er x mærke af t, og differentialkoefficienten for y, som er y mærke af t. Når h går mod 0. Det der udtryk, det kender vi heroppe fra. Fordi det er det samme som vektor r mærke af t. Det vil sige, at det her x mærke af t og y mærke af t er lige med vektor r mærke af t. Og det ved vi herfra, at r mærke af t er lige med vektor v af t, som er hastighedsvektoren. Dermed har vi lavet beviset for hastighedsvektoren. Til sidst så vil jeg lige hurtigt lave en lille beregning. Og det er en beregning af hastigheden. Og til den, der får vi tildelt rt, og vi får tildelt en tidspunkt, og tidspunktet det er 4. RT er lige med t anden minus 1, t tredje minus 3t. Tiden er lige med 4. For at finde v og t, så ved vi jo heroppefra, at vi skal bruge r mærke af t. Så vi differentierer vektor r mærke af t. Og det bliver så 2t minus 0, så det bliver bare 2t, komma 3t i anden minus 3. Så man ganger med t, og det giver 1. Så det vi gør nu for at finde v af t, som jo er lige med r mærke af t, og vi finder ikke v af t. Vi finder v 4, v, vektor v er 4, ikke? Fordi vi sætter bare 4-tallet, tiden 4 ind. Så det bliver 2 gange 4, 3 gange 4 i anden, minus 3. 2 gange 4, det er lige 8. 4 i anden, det er 16, gange 3, det er 48, gange minus 3, det er 45. Bum. V af 4 er derfor lige med 8, som jeg ikke kan lade. Ja, og 45. Dermed har vi bestemt hastigheden til tidspunktet 4 for den her RT-værdi. Altså stedvektoren.